Hej. Nå, jeg har fået den store ære at få lov til at dele kulturprisen. Kulturprisen den gives til en person eller en forening, som har gjort noget ekstraordinært for at få kulturen til at blomstre her i Gribskov Kommune. Ser du den der bogen, der er blevet vist? Tak. Jeg synes, noget af det, som der stod mig i går aftes, da jeg sad og kiggede på den, så sad jeg og tænkte, wow, hold op. Tænk, hvor mange mennesker vi har i vores lille bysamfund i Gribskov. Som i virkeligheden brænder helt ekstremt meget for at gøre en forskel for andre, og for at være med til at skabe fællesskaber for andre. Det synes jeg, at vi skal være rigtig stolte af. Jeg synes faktisk, at alle dem, der står op og vinder. Så jeg synes faktisk, at vi skal give dem en hånd alle sammen. Nu er det jo sådan, at der er kun én vinder. Det er der jo ikke. Her i denne her forstandsfortand er der kun én vinder heroppe. Og i år, der går selve prisen, den går til foreningen Ramshuset. Hvis I kommer her med. Jeg tror, at den bedste måde at sige noget om Ramshuset på, det er at gå ind og kigge på deres hjemmeside. Fordi jeg sad der i går, da jeg sad og skulle forberede mig, så tænkte jeg, hold op. Hvad foregår der ikke dernede? Det er unge arrangementer, det er strikkeklub, det er syning, det er foredrag, politiske foredrag om EU, det er demensforedrag, og jeg kunne blive ved. Jeg synes et eller andet sted, det er simpelthen så fantastisk, at I formår at løfte det her, I formår at lave det her sammenhold uden ved jer. Og stort tillykke med prisen. Og der er selvfølgelig også en lille tjek, det samme der løb, som de andre fik prisen. Så hvis vi sætter ind på jeres konto. Og en lille buket blomst. Skal vi ikke give en stor hånd?